Jeg hedder Peter Nuje. Jeg arbejder som ekspertisechef i byggeri. Jeg har været i NIAS de sidste godt og vel 20 år, siden år 2000. Og ja, arbejder med alle aspekter af bæredygtighed inden klima og energi. Nu om dagen så har vi bevæget os ind i den der næste trin af bæredygtigheden inden for byggeri, der handler om livscyklus, der handler om materialer. Der handler om ikke kun bæredygtighed nede i selve bygningen, men når bæredygtighed bliver stort i den enkelte bygning, så begynder vi at gå ud over bygningen, ud i byggematerialerne, vi begynder at gå ud i energisystemet. Vi begynder at forholde os til, hvordan spiller vi sammen med alt det andet omkring os. Det synes jeg er rigtig spændende lige nu. Så det der med at tage analysen af byggeriet og dets behov ud i energisystemet og i omstillingen af dels forsyningssektoren, men i virkeligheden også materialesektoren. Altså hvad er det for nogle materialer, vi bruger, hvordan producerer vi dem bæredygtigt, og hvor meget skal vi egentlig gøre for at stå på mål for vores egen ressourcebelastning. I forhold til, hvad jeg arbejder på projekter, jamen så er det jo typisk nogle af de helt store, jeg får lov til at have med at gøre. Og det er også typisk ret tidligt, når projekterne skal tilblive, skal designes. Så det er sådan en helt tidlig dialog med bygherrer, med bygningsejere, med lejer om, hvad er det, de vil have. Hvad for en profil skal de have i forhold til bæredygtighed, i forhold til indeklima og energi. Og hvordan udmønter det sig så i et konkret byggeri? Senest har det været en Nykredits nye domicil ude i Nordhavn. Inden da så lavede jeg noget så tosset som Middelgrundsfortet. Renovering af Middelgrundsfortet for spejderne. Sådan et rigtig bæredygtighedsprojekt, hvor man skulle genbruge en gammel bygning midt i Øresund. Lige nu er vi ved at slutte DFDS hovedsæde, hvor de er flyttet ind og er ved at finde sig godt til rette. Så det er primært de store byggerier, og det er sådan helt fra starten og nogle gange også helt indtil det slutter af.